Hej med jer. Jeg hedder Leif, og jeg er indehaver af Damgaard Auto. I dag vil vi gennemgå vores nye Corrado V347 Pro Plus fra 2026. Vi starter heromme. Den er med automatgear, så det er der ikke nogen problem i. Og nu kan vi lige høre, den hyler sådan. Det er fordi, der er trappealarm på den. Fordi trappen er slået ud deromme. Skærmen med Apple CarPlay og Android Auto herover. Fuld klimastyring på her. Og nu har jeg skrevet højden heroppe, 2,90 meter. Og husk at lukke tagluge før kørsel. Det er sådan, man lige husker det. Forrudegardin betjening her. Den trækker lige ud her, så trækker over. Og lige sådan fra den anden side. Derovre. Og klips ind her for at tage plads. Vi har brovis på alle biler. Så den trækker også vejskatten i Norge, så det afregner vi efterfølgende. Og Øresund og Storebælt. Det var vist teksten herinde. Man kan styre radioen her bag på volumen bag på rattet. Der sidder lige en knap herom bagpå, man kan skrue op og ned på rattet. Og kanalvælgeren herovre på venstre side. Og ellers er der fart, pilot og telefon, også styring her på rattet. Betjening af sidegardinen her. Det skal lige, nu har jeg skrevet det her på, det skal lige foregå lidt forsigtigt, fordi det er lidt noget plastikværk det her. Så man trækker den bare lige hen her, så er der en magnetlås den foran her, så hænger den der. Og lidt andet, når man lige kører tilbage igen, så har man lige lidt forsigtigt ved her. Sådan der. Til dieselolie og AdBlue, det er her. Dieselolie heroppe og AdBlue hernede. Og endelig ikke omvendt. AdBlue kan købes på alle tankstationer. Vi fylder den altid op, når den er hjemme, men hvis I på en længere tur, så kan I blive nødvendigt. Der kommer og hælde AdBlue på den. Der kommer en indikation i displayet, hvis den mangler AdBlue. Påfyldning af drikkevand. Endelig ikke dieselolie, kun drikkevand. Går videre til aftapning af spildevand. Det kommer ud lige her på den her på det rør her. Og hanen til den sidder lige her ved siden af. Når den står sådan her, så er den lukket. Og hvis man drejer den herom, så den står ned, så er den åben. Det er sådan set teksten på det. Og toiletkassette. Ganske almindelig campingtoiletkassette. Man trykker lige ind med begge fingre her. Nu er den låst op, men ellers kan den låses her med nøgle. Og så trækker man lige op i den blå her. Så kan man trække kassetten ud. Og nu vejer det ikke noget nu, når den er tom. Men altså vejer den 15 kilo. Så tager man bare lige af her og tømmer, og så kan man trykke på den her for at tage luften ud af den. På her igen. Og lukker den der. Og så sætter man bare lige op her. Forsigtigt, og så skubber den der ind til den lås der. Og husk, hvis I har toiletklappen åben inde i vognen, så kan I ikke trække kassetten ud. Så lykker kassetten. Det var sådan set toilet der. Sådan der. Udstødning fra et gasfyr. 2 låger her på 47 fra hver side. Jeg tænder lige lyset over i den anden side. Super godt varerum her på 47. Vi har bord og stol herhen bag i. Og trappen til den tredje opredning. Det skal jeg nok lige vise, når vi kommer ind. Elkabler. Heroppe har vi adapter til omformer, chokostik. Vi har til markisen, stropper til markisen til at holde ned med i tilfælde af blæst. Vi har sikkerhedsveste heroppe, og vi har vandslange til påfyldning af drikkevand. Den her. Her bag har vi også sat et 12 volt stik til udtag til en ekstra frostbox, hvis man skal have den med. Så kan man tilslutte den herom. Der er også et 220 volts udtag herom, men det er kun når man er på forsyning udefra. Fastgørelseskroge, hvis man ønsker at have noget fastgjort herom. Til en cykel eller et eller andet. Markisestang. Den ligger lige her. Den lægger vi lige frem, vi skal bruge den lige om lidt. Cykelholder til 2 cykler.
Max 60 kilo. Så hvis I skal have elcykler med, så er det en god idé at tage batteriet af. Og der hænger også en nøgle her i, den lille nøgle her i, den passer hertil, så man kan låse cyklerne. Så kan man ikke låse dem op. Og dem her kan selvfølgelig flyttes, så det passer til cykellængden. Ikke? Og bare lige sådan der, sådan trykker på igen. Bakkamera. Vi går videre til markise. Hvis man er 2 mennesker, så er det faktisk rimelig nemt, men man kan også godt gøre det alene. Man trækker lige markisestangen, lige løsner den her på den sort der, så kan man lige trække den her ud, og så spænde der igen. Så sætter man lige op her, og drejer den 90 grader, og trækker den ned. Og så kan man køre markisen ud. Og så kører man markisen så langt ud, at man kan nå den til at klappe benene ned. Og det er cirka her omkring. Ikke alt for meget længere, fordi at camperen den kan ikke tåle, hvis markisen kommer for langt ud i hængen, uden den bliver understøttet. Så trækker man bare lige ud, sådan der. Når den ligger der, så er den låst, så trækker den sådan der ud, og vipper den ned. Og så giver man lige lidt spænding op her, og så vipper man den her pæl, den vipper man lige opad, sådan der. Så er benet låst. Og nu sætter vi den lige sådan der, når vi nu gør det selv her. Vi tager lige den anden ind også. Man vipper den lige ud her. Sådan der, ud. Og så giver man lige en lille smule spænding opad. Og så trækker man den her opad, for at låse benet. Sådan. Og så giver vi en lidt den ud, sådan der. Så kan vi køre markisen længere ud. Her. Og så flytter man bare benene ud af, indtil markisen den er helt ude. Og det er så samme system tilbage igen. Og der kan man sætte de der stropper i, som vi har inde bag, som jeg viste før. Dem kan man sætte i her, og så med pløkker i. Min anbefaling er, at man kører markisen ind om aftenen, i tilfælde at der kommer blæst, ellers så blæser den af. Og en anden ting, som jeg lige vil påpege også, det er, at hvis I går fra camperen, og det kommer regnvejr, så er det en god idé lige at sætte det ene ben sådan her. Så får I vandet der med kisten, når det er. Så I får en hældning på den. Vi kører den op igen her, og så kører vi med kisten ind. Vi sætter den lige sådan her. Og det samme herhenne. Sådan. Vi flytter lige en gang mere. Og der. Cirka her omkring. Sådan. Så kan den godt tåle at hænge på den. Kører vi bare lige den her op, og trykker den her lås nedad. Så er den stadigvæk åben, men den skal lukkes ned, for at den kan komme i. Kører den benet op, og lægger den derinde i. Og så skubber vi den bare lige sådan der ind, sådan lukket. Så ligger den rigtigt. Man kan tydeligt mærke, at den ligger helt inde, hvor den skal være. Og det samme herinde, låser den op ved at trække den her ned. Og så kan man køre benen op. Sådan der, og lukker den ned der. Og så er det, jeg tror ikke, den skal ligge sådan der. Den kan ikke ligge sådan der, så kan den ikke lukke. Hvis den ligger sådan der, så ligger den rigtigt. Så ligger den derinde, og så skubber man bare hen, sådan der, sådan lukket. Og så kan man køre med kisten resten af vejen ind. Sådan. Drejer en kvart omgang, 90 grader, og så kan man trække den ned. Og I kan tydeligt se, at markisen den er lukket, fordi så ligger den helt inde på kassetten der. Og det samme det gør sig gældende hen foran. Hvis I har lagt benene forkert, så vil markisen sidde herude. Og det duer ikke, den skal være derinde, for den er helt lukket. 90 grader og trækker den ned. Sådan. Vi går videre til gasflaskerne. Der er 2 flasker på 3,47 her. Og de står lige herinde.
De er her. Man trykker lige med 2 fingre, sådan der, og trækker ud. Så kan man åbne. Ganske almindelig grill kobling, hvor der sådan der, så er der lukket for den, og sådan der, så åbent, så kan man tage den af. Og vi kører med det system, der er 2 flasker på den. En flaske, der er ny, og en flaske, der er i gang. Tømmer man den flaske, der er i gang, og tager hul på den nye, så køber man en ny flaske af samme type. Sådan der altid er en ny flaske, og en, der er i gang. Og så er det spillets regler, om man modtager en flaske, der er lidt eller meget i. 220 volt til forsyning. Kabel lå om bag der, som vi så. Og elektrisk trappetrin, som vi havde før, hvor der var trappealarm på. Og så har vi noget med de her Thule elektrisk trin. Når trappen er helt ude, kan man godt træde på den. Men hvis man kører trappen halvvejs ind, sådan der, så må man nemlig ikke træde på den, fordi så knækker bolden i gearkassen. Helt ind. Det vil sige, at den skal stå derude, inden man kan træde på den. Vi går indenfor her på 347, som er en 3-personers bil. Det er stadigvæk en V-serie, det vil sige, at den kun er 2,14 meter i bredden. Og så er den lige under 7 meter. Det vil sige, den er nem at komme rundt med. Men den har så fået en ekstra ting her. Den har fået en ekstra klapseng her. Så der er en regulær tredje opredning. Og det er faktisk et super smart system. Man trækker bare lige ud i den her. Sådan der. Det er sådan ligesom en lås, der sidder der. Man kan lige med fordel holde den lidt inde heroppe foroven, når man nu løser den. Sådan der. Og så trækker man ned her, så tager man lige ved madrassen. Den ligger herom bagved. Så trækker man bare lige den her ned. Og så skal man lige køre den op der, for den skal lige låses derinde i låsen. Sådan er den sådan låst. Og så er der lægger en stige, som vi så om bag i den lige til at sætte på her. Så er der en tredje opredning på 2 gange 1 meter her. Super smart system. Karate har lavet. Udløser den nederste her for at gå ned igen. Og så trækker man bare lige forsigtigt ned her, holder ved madrassen. Kører den ned. Og så lige pas på nettet. Der er net her bagved, som man kan sætte op, som ikke styrer ud af kanten. Lige sådan på den anden side. Men lige pas på, at det ikke falder ud, så det ikke kommer i klemme, når I kører den ned. Og så trykker man bare lige sækken ind der. Sådan låst. Det er sådan set betjeningen. Og det er til at sætte netten i heroppe foran. Begge sider. Til det. Og så giver det så lige et lille ekstra sæde her fra 47, som man kan bruge. Begge forstole kan selvfølgelig vendes. Og det gør man lige på den her side, her på siden af stolen. Den her rykker man lige ud i. Så kan man lige skubbe stolen rundt. Så skal man lige trække den lidt ud, så den kan komme rundt. Sådan der. Og det samme kan den her også selvfølgelig. Vi har monteret, der sidder 2 forbrugsbatterier her under sædet på 47 og et 220 volts udtag her, som er fra batterierne. Og måden det virker på, det er, at der er sat en omformer i, en inverter, så man kan have 220 volt for batterierne. Og man tænder den her om bagpå, sådan der, når den lyser, så er der strøm på det her stik, men kun for batterierne og 400 watt. Det vil sige, at man kan ikke lave kaffe med den, man kan ikke bruge en hårdtørrer. Man kan oplade en bærbar computer eller en telefon. Husk at slukke for den, når I ikke bruger den, for den bruger en lille smule strøm fra forbrugsbatterierne. Der er 3 batterier på bilen. Motorbatteriet og 2 forbrugsbatterier. Og man kan aldrig køre motorbatteriet tør for strøm, så man kan altid starte den. Og når den er startet, så lader den på alle 3 batterier. Og den kan nemt holde 2-3 døgn, uden at være på forsyning, og uden at være startet. Så det er ikke nødvendigt at komme på forsyning hver gang. Det samme med den anden stol kan selvfølgelig også vendes. Så har vi betjening af tagluer her. Det er sådan set rimelig simpelt, der er ikke noget hokus pokus til det. Man trykker bare lige ind på den her. Og så kan man vippe den her op. Og så er der forskellige muligheder for hak her, hvor den skal stå. Man kan også tage den helt her. Og husk at lukke dem, inden I begynder at køre, ellers ikke det, der skal flyve af. Vi går videre til køleskab herover. Og det er faktisk et super lækker køleskab
på en V-serie. Normalt så er der små køleskab herovre under bordet, men fordi den har fået 30 cm på længden, så er der kommet et regulært køleskab i. Også med super lækker frostboks herovre. Og funktionen er, den er både på gas 220 og 12 volt. Man holder lige den her knap inde i 3 sekunder, så kommer der liv i den. Og nu står den på automatik heroppe. Det vil sige, at den vælger selv den energikilde, der er til rådighed. Og nu har vi ingen strøm på den derude. Vi har ingen forsyning på den. Det vil sige, at den går på gas. Og det kan vi se her. Hvis man vil overstyre den, hvis man vil tvangsstyre den til, at nu vælger jeg at køre på gas permanent, så kan man bare holde den her inde i 3 sekunder. Og imens den blinker, så kan man ændre forsyningskilden. Så nu har jeg tvangsstyret den til, at den står på gas. Der går lige 3 sekunder, indtil den lyser permanent. Så er den låst igen. Sådan der. Og så kan man styre køleeffekten på den her. Og det kan man ikke. Når den blinker i køleeffekten, kan man styre køleeffekten. Sådan der. Min anbefaling, det er, at man har den til at stå på automatik herinde. Sådan der. Det, der kan være udfordringen, det er, at hvis det er meget varmt, så køler den ikke ret godt på 12 volt. Så der kan I tvangsstyre den over på gas. Den køler absolut bedst på gas, og det bruger næsten ingen gas. Det var funktionen af køleskabet. Og for at slukke den, det er bare sådan der, holde den inden 3 sekunder, så slukker den. Sådan. Vi går videre til Gas Plus. Simpel Gas Plus campinggas. Man holder den bare lige ned her, drejer den om. Og så er der, og nu kan vi tage den her, det var den der. Og så er der en til at tænde. Skal man lige holde den nede i 3 sekunder, indtil flammeovervågningen den er varm. Og husk, hvis I har kørt med begge plus, og de er rigtig varme, så vent lige 3-5 minutter med at klare blowen ned. Fordi ellers så kan det her glas godt tåle, og det kan risikere at springe. 2 enkelte senge her midt i, og et par fine topmadrasser ovenpå, som sover godt, og det er endda også med meder ned under. Opbevaringsskab heroppe bagi til tøj, og lige sådan herovre. Fine skab til tøj. Der kommer et udtrækssæt i den her bil. Da den nu ikke er født med udtræk, så kommer der et udtrækssæt, som jeg har købt til den. Det er bare ikke kommet endnu. Sådan man kan lave det til en stor dobbeltseng med puder her imellem, og så kommer der selvfølgelig en lille trappe op foran der. Og så har vi lige en udfordring med de her vinduer på Corrado-modellerne. Det er, at man skal trykke ind på den her og dreje. Det er sådan her, tryk ind og dreje. Og så er betjeningen, det er af vinduet. Det er på den her måde, med hånden under. Og så helt ud for at låse op. Man må aldrig gøre sådan her, og så bare rykke i vinduet. Så er det 100% sikkert, at vinduet det knækker der. Og en anden ting, det er, at hvis man bliver ved med at slå til vinduet, så slår den lige den der lille stift af. Og hvis man løfter vinduet op over 90 grader, så styrter vinduet af. For det er bare så lige sådan hægte op foran. Og blot til info, så koster vinduet 9.000. Så det er noget, man lige skal tænke over, hvordan man gør det. Og alt her, gardiner, myggenet og mørklægning her. Ingen problemer med det. Vi har her indunder, der har vi i den her side bøjleskab deroppe under. Og hovedafbryderen til HFI til 220 volt sidder også herinde. Og lige sådan herovre i den anden side. På fint skab. Der er fin plads her under køkkenbordet til gryder, butterpander, alt muligt. Bestik. Og i overskabet her har vi jo tallerkener, krus. Så den er fuldt møbleret.
til udlejning. Skraldespand på indvendig side. Super fin detalje fra Garado. Vi går videre til toilet. Toilet kombineret toilet-bad. Faktisk en smart løsning fra Garado. Man holder bare lige den her inde, så kan man lige trække væggen over her. Sådan der. Og så er der bruser heromme på bagsiden. Og så lukker man selvfølgelig bare lige døren der. Og så klapper man lige dem her to. Klapper lige den her over, når døren er lukket. Så skærmer det faktisk for et regulært bruserum herinde. Fin detalje. Bestemt. Sådan der. Vi klapper lige tilbage igen, og der er også en fin lille stang heroppe for oven til tørring. Hvis vi skal have tørret sit tøj, så kan man lige bruge den og hænge det på. Fin skabsplads heri. Betjeningen af toilettet, det er sådan en rimelig almindelig campingtoilet. Man har lige her på siden, der har man lige lågen med kogen for, ned til tynden. Og det var som jeg satte til jer ude, da vi snakkede om før. Hvis den står sådan der, så kan man ikke trække kassetten ud. Den skal være lukket, for at man kan trække kassetten ud. Børste. Det var sådan set det. Så har vi lige betjeningspanelet herover, som styrer varmen. Vi har gasalarmen heroppe med en høj sensor og en lav sensor. Og det er en 3-i-1 gasalarm, som dækker flaskegas, kulilte og narkosegas. Så man er godt beskyttet af det. Det her det er betjeningspanelet på 47'eren. Det kan ikke det helt vilde. Man kan se heroppe, hvis man trykker på den her, hvor meget strøm der er på bodelsbatterierne. Ikke på motorbatteriet, men bodelen. Den her, det er ferskvandstanken. Nu blinker den, fordi der er ingen vand på den. Men ellers vil den være helt fyldt op. Og det her, det er spildevandstanken. Og der er cirka 80 liter på ferskvand og 80 liter på spildevand. Så det passer cirka sammen. Det her panel, det er til betjening af varmen. Man trykker lige en gang for at få liv i panelet. Den menu, den blinker i, det er den menu, man går ind i. Og den her, det er varm luft. Vi trykker en gang mere på den. Og så kan man sætte temperaturen her. Nu sætter vi den lige på 20 grader. Og så trykker man en gang for at kvittere. Så skulle vi gerne kunne høre, at fyret det går i gang lige om lidt. Den næste menu herover, det er vand. Det er vandtemperaturen. Vi trykker en gang for at komme ind i menuen. Og der er 3 indstillinger på vandet. Min anbefaling er, at man sætter den på Eco. Det er cirka 40 grader. Hvis man sætter den på hot, så er det 60 grader. Og det kan godt, hvis man går i bad, og så sætter den på hot, så kan det godt blive en lille smule varmt med 60 grader. Så jeg sætter altid på Eco der. Det næste her, det er den energikilde, som fyret kan vælge. På 47'eren her, der er der en varmepatron i gasfyret. Og der kan man vælge, så nu står den på ren gas, det vil sige, at den tager kun gas. Men hvis man drejer den her hen af, så er den på mix 1. Det vil sige, at hvis man er på forsyning, at man har stikket på udefra, så kan man bruge elpatronen til at varme med. Alt afhængig af, hvor meget varme man ønsker. Nu går vi lige tilbage igen her, for vi skal lige ind i den her menu, energimenuen. Hvis man sætter den her hen på L1 eller L2, så har man slået gassen fra på gasfyret. Så tager den kun fra 220 volt, men det betinger selvfølgelig, at man er på forsyning. Og jeg mener, den er på 1500 watt. Det vil sige, at den kan godt give varme, men den kan ikke levere så meget varme, som gasfyret kan. Men hvis man ikke har brug for varmen, når man kun har brug for varmt vand, og man er på en plads, hvor man har strøm, jamen så kan man sætte den her hen for at spare på gassen. Sæt den hen på L2, og så tryk en gang for at kvittere. Så er den på L. Og nu kan vi se, at den kommer med en fejlkode. Og det gør den, fordi der er ingen forsyning på den. Vi slukker den igen her. Sådan der. Det var betjeningen af varmen. Så ligger der noget herhenne i
den her blæser. Det er blæserhastigheden, altså lufthastigheden på blæseren derinde. Det kan man godt regulere lidt på. Det er altså kun 2 reguleringer på den. Det er ikke noget, jeg normalt skruer på. Den finder selv ud af, hvor meget blæser den har brug for. Det var gennemgangen af vores nye Corrado V347 Pro Plus automat. Jamen så er der kun at ønske jer en god tur, og vi ses.